Hej alle sammen, velkommen til en ny video. Og i dag spiller vi YouTube Simulator part 2 med mig og Isentrol. Altså lige før fandt vi ud af, at den ikke klippede. Nej, ikke klippede. Den optagede ikke. Det er derfor Daniel, han lige har fået nogle flere subs end nødvendigt. Han har kun fået én avatar mere, og det er det. Så nu har han så fået en til avatar. Og det var derfor, altså, og jeg, man kan jo ikke sige, at jeg er ny til spillet. Du har alligevel 87.000 subs. Ja, så man kan ikke sige, at jeg ikke er ny. Man kan heller ikke sige, at jeg er god. Du bowler jo med mig. Ja, og som sagt, det her er jo part 2. Det her ser forkert ud, når han her job hopper. Carpe, nu hopper jeg på dig igen. Åh, nej. Hvor hopper jeg på ham her, der er også hoppet. Hus. Du skal ikke sige noget til hus. Hvem er hus? Nå, ej, hus. Skal vi lege? Jeg får snart ham der manden. Ja. Men så jeg mig nok heller ikke bruge den der softball. Det er for dem, havde jeg ikke brugt. Så jeg mig ikke bruge, men det kunne jeg aldrig gøre. Jeg håber i hvert fald ikke at bruge den. Så ja. Vi kan sætte et lille klip ind med det, fordi der, på det tidspunkt, der var det ikke, der var videoen ikke ødelagt, så vi kan sætte et lille klip ind med, at Jakob han bruger den. Ej, det overgår vi kraftigt ikke til. Ej, det overgår vi ikke til. Okay. Jeg har en idé om Kappa, han er ved at ødelægge sin spacebot. Botten. Spacebot. Åh, det er jo en ægte YouTuber. Tal i min mikrofon. Tal. Du er fan af mig? Okay, jeg hopper bare på dig. Tal. Hej, jeg hedder Catpower FTW1, og jeg siger hej. Jeg hedder Catpower FTW1, og hvor mange gange skal jeg sige det? Okay. Du behøver ikke sige det mere. Ej, Kappe, du har lige ødelagt min store chance for, at han kunne finde ud af at snakke. Prøv at se på min skærm nu! Nu! Se på min skærm. Lige. Nu! Hvor er du? Jeg er herinde. Han vil have med to for duden. Jeg kan ikke finde dig. Du er jeg hopper. Nå, er det dig, der wankede du op? Ja. Hvad tror du, det jeg gjorde? Jeg wanker også snart op. Nu er jeg jo meget sejere. Nu er jeg mere kendt, ikke hva', Daniel? Mm. Men folkens, jeg tænker, at klippet med Jakob, da han brugte sin subbot og shoutout. Det kommer her. Ligger på mikrofonen. Jeg kan godt lide, jeg siger bare ingenting. Det kan jeg også godt lide. Jamen, jeg tror ikke engang, jeg har brugt min subbot. Folkens, sidste gang, så fandt vi et godt gemmested. Kappe, vi leger lige gemmeleg. Nu bruger jeg min subbot. Kappe, vi leger lige gemmeleg. Nej. Tæl til 10. Jeg ved altså godt, det er ikke donate-kisten. Har du set videoen? Ja. Hvordan skulle jeg ellers sige, jeg er en kendt YouTuber? Så nu har jeg allerede fået en ny. Måske fordi jeg bruger subbot. Nu har jeg fået en ny. Jeg tror også, du har en clickbait. Eller et shoutout. Jeg har clickbait og shoutout, tror jeg. Nej, jeg tror ikke, man har clickbait. Du får bare mega mange. Det gør du så ikke længere. Clickbait. Nope. Jeg har ikke clickbait, men har jeg et shoutout? Jeg har et shoutout. Ja, så får man mega meget. Nu er jeg allerede I knew. Og du havde ikke clickbait eller hvad? Nej. Skal vi ikke klippe, indtil vi bliver lidt bedre? Så er vi blevet færdige med at se klippet.
og det er noget, jeg redigerer ind, så derfor har det taget 0 sekunder for mig og Jakob, og det har taget så lang tid, det nu varede for jer. Så ja. Ja, ja. Au, du skal ikke sparke til mig. Haha, jeg slår til dig. Vi står sådan set bare klikker på vores mus hele tiden. Ja, men vi bliver det her, det går simpelthen bare ud på at underholde. Altså, vi skal bare være gode til at underholde på en video, så går det nok, for vi skal bare sidde og klikke. Yeah. Vi skal ikke rigtig lave noget. Vi skal bare trykke sådan. Nå, Kappe, hvad skal vi underholde med? Det ved jeg ikke. Jeg ser, hvad for en avatar du får som den næste. Du kan, Tone, du får Mester Zeniac. Se, det er Zeniac. Jeg har været med på en andens video. Det var meget i sidste, det var i Company Tycoon 3. Jeg hed Jakob526D, man kunne se mig. Det var i det sidste del af videoen, hvor han lige ved game ud. Ja. Ja. Kappe, ved du, hvad for en af hans videoer der? Company Tycoon 3, episode 3. Okay, skal vi lægge et link i beskrivelsen til den? Okay, det. Ja, det overgår vi faktisk. Jeg tror ikke, du kommer til at gøre så meget, når at vi skal gøre det. Jeg tror, jeg kommer til at redigere det meste ind. Ja, det overgår vi til. Det overgår jeg. Ja, det overgår Daniel. Men det er jo ret let. Jeg kan bare ind på en YouTube, og så finder man videoen, så kopierer man bare hele tingen. Og så går man ind i beskrivelsen og bare kopierer det ind. Ja. Jeg har en god titel til den her episode. Hvad? Jeg klipper lige. Så folkens, nu har jeg lige fortalt Jakob det, og nu er det jeres tur til at vide det. Titlen er, vil du sige det? Den er... Maja Dahl spiser banan. Nej, okay. Titlen på den her video kommer højst sandsynligt til at... Kappe, han lavede lige en kæmpe fejltagelse, men nu skal I høre, hvad titlen kommer til at være. I har højst sandsynligt set den, da I klikkede ind på videoen, men det bliver... Okay, det behøver jeg ikke sige. Nå, okay. Derude lagde Kappe lige helt. Og titlen er... Det behøver vi ikke sige. Okay. Han ødelagde lige det. Den første gæst. Den første gæst i serien er titlen. Ja. Hvis det er overhovedet for mange episoder, det her. Hey, Kappe! Yeah. Jeg blev Zaniac. Hvad sker der for den måde, han løber på? Lalalaj, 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 lalalaj. Lalalaj. Ha, prøv at se, når han hopper. Og jeg prøvede at kigge på hans ben. Ja. Yeah. Ja, vi klipper det her ind i, fordi jeg kom til at trykke record-knappen, så det her klipper vi så ind i den anden video, ja. Det var en fejltagelse. Jakob han stoppede lige videoen, og så nu bliver jeg nødt til at lave endnu mere arbejde, når jeg redigerer. Yeah. Oh my god, Kappe, jeg skal faktisk hoppe på dig. Jeg vil hoppe på dig. Nej, jeg skal hoppe på dig. Kom der, kom der. Jeg vil hoppe på dig! Jeg vil hoppe på dig! Og så hopper jeg bare på dem herovre. Han har ikke set mig. Jeg gemmer mig. Jeg lusker. Han har ikke set mig. Åh, hop! Yay! La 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 la. Åh, ham der. Ham kan med hus. Hus. Nej, du har. Så tog du hus. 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 Det er min hus. Det er min hus. Nej. Hus. Hus. Ah, du blev skubbet væk. Se, nu hopper jeg på hus. Det får du ikke lov til meget længere. What? Hvad var det? Det var is. Han skrev op, da du. Op, da du. Op, da du. Vi kan godt forstå is-sprog. Ja, op, op, da du.
Det går nok, Is. Is, du må ikke blive ked af det. Men hvad er han? Det er som om han godt ved det. Han venter bare på et svar, som jeg tilbliver ikke, ja. Jamen, jeg kan ikke skrive til ham på grund af mit Skype. Det er underligt. Jeg tog hus. Jeg sagde egentlig ikke. Jeg tror snart, jeg bliver en ny YouTuber. Du mangler 11.000 subs. Nå, folkens, jeg tænker, vi klipper ind til, vi er blevet lidt bedre. Okay. Farvel. Ses lige om lidt. Okay, hov. Folkens, grunden til, at vi lige er herinde, det er, fordi Is, han er kommet ind. Og han, vi er, mig og Is har skrevet lidt sammen. Så vi har en lille idé om, at han bare kommer til at hoppe rundt om os. Ja, ligesom jeg gør. Som, ja, for det plejer Is. Ja, okay. Is, han er derovre. Jeg tror bare, han står FK. John, og så vil han også FK her. Men ja. Det er i hvert fald derfor, det er lidt mørkt. Ja. Nå, vi klipper igen. Okay. Okay, folkens. Fordi vi unklipper, det er fordi, det er ret spændende. Is er lige ved siden af vores kasse. Jeg redigerede vi lige ind. Nu er det ikke spændende mere. Sara, hun sidder her også. Ja, okay. Det redigerer vi bare lige ud. Hvorfor? Lol Is har jeg skrevet. Hvad han skrevet? Jeg har skrevet Lol Is. Ja, okay. Hun kommer så bare med på den her video. Ja, wow. Det var en... Shoutout, så skal vi give shoutout til din kanal? Ja. Okay. Du skal det. Du skal tænke på, mine venner, de kan også høre det. Men det går nok. Sara, hvad den hedder? Saras Hesteverden. Saras YouTube-kanal hedder Saras Hesteverden. Alle sammen, der ligger link nede i beskrivelsen, så I kan bare trykke på, en lille bitte knap, og så kommer I ind på Saras kanal. Er I ikke glad? Lige at bevæge sig. Ja. Is, det er ham der med den der underlige hat. Ej, jeg synes faktisk, Is hat, den er ret nice. Underlige. Han er tæt på. Det er spændende. Løb! Nej, kan man ikke løb. Jeg er ikke tæt på. Is. Han har ikke svaret mit lol, Is. Tror han bare, vi har installeret hack? Nej, han tror ikke, det er mig. Kappe, han tror ikke, det er mig, fordi at jeg har jo ikke det der skin. Men lad os håbe, han ikke op der. Nej, jeg skal gå herind igen. Han opdager det ikke, hvis du tager den anden side. Jamen, det gør jeg også. Det er mig, der løber herover. Godt. Med Anne-hatten. Inden jeg prøvede at prøve. Og det blå bil. Sådan, nu er jeg herinde. Men Kappa, pas på, fordi du skal også snart rank up. Jeg skal lige se, hvad det næste for mig er. Ja, men nu klipper vi en shot. 350. Ja, men hvis han kommer tæt på igen, så unklipper vi. Så ja, folkens, det er en aftale. Nej, jeg har... Nå, okay, nu er unklippet. Folkens, Kappa, jeg har lige spoleret det hele. Han gik ud af kisten. Nej, så... jeg kan ikke finde os. Nej, Gem dig. Men jeg tror måske, vi bliver nødt til at joine en ny server. Ja, hvis han bliver ved med at bare følge efter, så må vi gøre det. Ja. Yeah. Så gør det. Nej, han bliver ikke ved med at følge efter os. Nu kan I bare stå her. Jeg tror, han er ved at skrive, for det ligner ikke, Is bare stå stille, når jeg er inde på en server. Det ligner det ikke ham at bare stå stille. Jeg skriver lige lol til dig. Kun til dig. Kappe, videoen skal også snart slutte af. Den er 13... Nå nej. Never mind. Den skal ikke snart slutte af. Ej. Hvad er det, han vil skrive? Ej, Noah.
School, hej. Hej, slet ikke dig. Hvor er school? Bare, det er bare, hvis han ikke hopper rundt om os, ikke? Ja, han må godt følge efter os. Danny, vent på mig. Jeg får snart en ny mand. Vi må gå over til spejpølsemanden, ham der rækker spejpølsetunge med snifnuk. Hvis det er Tofu. Og ikke link til Tofus kanal, selvom han er en god YouTuber. Også link til Tofus kanal. Den link, den kan jeg linke. Sådan, jeg er blevet ham der, der hopper mærkeligt nu. Er det Zaniac? Ja. Jeg kan se dig. Jeg hopper også. Du er på vej hen mod mig. Nu løber jeg bare. Hvad? Nej, det har jeg nemlig ikke. Oh my god, så. Nu er lige ude af hele videoen. Næsten. Åh. Ja. Ikke. Vi lyver jo ikke, så. Jeg tror også. Vi klipper lige indtil vi er blevet lidt bedre. Ja. Hvad skal jeg så sige? Sauna ødelægger søst vores video, folkens. Det vil, vi godt sige. Hun bliver ved med at snakke. Hvorfor? Folkens, vi vil godt sige, at Sauna bliver ved med at ødelægge vores video. Nej, det gør jeg. Jo, du gør. Og kan vi linker ikke til hendes kanal? Ja. Jamen det gør vi ikke alligevel. Det kan det godt være. Altså hvis du bliver ved med at ødelægge Hvis du bliver ved med at snakke i vores video. Okay. Ja, men jeg er i gang med at sige noget. Hvis du bliver ved med at snakke. Ja, jeg har hørt det. Ja, okay. Jeg har hørt folkens, jeg tror der ikke kommer link. Jeg har hørt det. Ja, okay. Jeg siger det heller ikke til dig. Og hendes kanal hedder Brutfjes. Nej, den gør jeg. Wow. Du lyver. Nej, jeg gør ej. Ja, du gør. Ja, men vi vil gerne slutte videoen af. Det bliver verdens dårligste outro. Ja, Sara. Bedste. Nej, Sara, nu tisser du stille. Okay. Tisser du stille. Det lyder da dårligt. Sara, nu tisser du stille. Hvorfor? Fordi vi faktisk vil optage en video. Det ved jeg da. Okay, folkens. Vær klar til at se næste video på Saras kanal. Hej! Folkens, vær klar til at se den næste video på Saras kanal. Den ødelægger jeg totalt. Den kommer jeg hen. Farvel! Jeg har ødelægget 10 likes. 10 likes. Og 30 billeder.